På sprintermesterdagen i Billund, så stiller Morten Juul til start med nummer 5, First Blood, i netop selve sprintermesteren. I har i hvert fald afviklet for sidste gang nogensinde, i hvert fald på Billund Trav, Morten. Hvad tænker man lige, når man sådan ridser det lidt op? Ja, det er selvfølgelig sjovt lige for Billund, og alle de der hører til i Billund, men det er nogle gange sådan, det er, og så må vi simpelthen få det bedste ud af det. First Blood, har du med? Hvordan har du overvejet den her opgave? Nej, jeg synes det er lidt træls, at skal have ham, tvinges til at skal have ham ud i et sprintermester, men dem, der laver proportionerne, de har absolut ikke været for gode til at lave nogle muligheder for de der fireåringer, og ellers så går der 5-6 uger, inden du kan komme i derbeprøver, og det blev også for lang tid, så det blev her. Det tækkede ud med startspor 5. Vi alle sammen ved, hvor starten går, når det er sprintermesteren. Hvad tænkte man lige, da man så sporet nu? Der er jo så ikke så mange deltagere med. Jamen, det havde jeg sagt til Biver, at det er helt sikkert, hvis vi melder her, så får vi nummer 5 eller 6, og det fik vi, så det er noget rigtig skidt med det nummer, men vi må få det bedste ud af det. Og hvad tror du, det bedste kan blive? Altså, hvad skal I bruge løbet til? Det har du næsten svaret på, et løb til derbeprøverne. Ja, det er jo det drejer sig om. Han skal jo bare ind og sidde i en ryg, og så må vi se, hvad der er skyet med det sidste. Det er bare vigtigt, at han går over mål med fuld fart. Hvad viser han dig i træningen i forhold til op til de her løb, den har gået? Ej, jeg synes jo sidst i Billund gik han et rigtig godt løb, havde fuld fart ind i mål og fik en ordentlig ding og sidste sving rundt ud i 4-5. spor, så jeg synes, det var positivt. Skal der ændres noget på balanceudstyret til den her start? Nej, jeg havde ændret en del til sidste start, og det synes jeg, der faldt heldigt ud, så sådan kører vi igen.